Jeg vil bare gerne tage en lille snak her. Vi laver snart en video, hvor jeg snakker om hate og alt det der, som man skal lade være med at lave. Her forleden nogle måneder siden, tror jeg, der fik jeg en kommentar på en dansvideo, jeg lavede på short. Der fik jeg en besked, en hate-besked, hvor der stod, det stod på et andet sprog, men jeg oversætter lige til dansk her. Så hvor der stod, tag dig lige først, med den vil folk sige sådan noget til mig. Jeg kan ikke gøre for, at jeg ser sådan her ud. Folk kan jo ikke gøre for, at de ser sådan her ud. For alle personer har jo været sådan kroptype, sådan størrelse i form. Der er nogen, der er tynde, der er nogen, der er fede, der er nogen, der er alt det der. Ja, der er nogen, der har været sin størrelse, og nogen kan godt til sig. Og jeg laver snart en video med hate og mobning og alt muligt. Og lave de der videoer om det. Se.